Her har vi så en vandrestøvle, og det er den, vi kalder model Outback. Et af kendetegnene ved en god vandrestøvle, det er, at den skal have en god sål. Og den her støvle, den har en sål, der hedder Vibram. Det er en fantastisk høj kvalitet. Den skal være stødabsorberende i hælen. Og en rigtig god sål til en vandrestøvle skal være stabil, når man vrider den her, men fleksibel her, når man bøjer den her. Og det betyder, at når man vandrer, så bliver man simpelthen mindre træt i fødderne, i sammenligning med en støvle, der har en blød sål. Et andet kendetegn ved sådan en rigtig god vandrestøvle, det er, at den skal være vandtæt, hvis man vandrer i vådt, højt græs, små vandløb, sne, sjarp og sådan noget. Og der er det meget vigtigt, at fødderne de er tørre. Der er en membran i den her støvle her, der hedder Sympatex, og den er vandtæt fuldstændig op til kanten heroppe. Og det vil jeg lige illustrere ved en sko, vi har skilt lidt af her. Og der kan man se, udenbart tror man, at det er overledere, der er vandtæt, der måske er coatet med et eller andet. Det er det ikke i det tilfælde her. Membranen er den, man ser her. Det er nærmest sådan en sok, der er monteret inde i selve skoen. Den er fuldstændig vandtæt med en åndbar. Og det er den helt op til kanten der. Så man kan sagtens støbe skoen helt til kanten der. Årsagen til, at man skulle vælge en støvle frem for en sko, det er, at for eksempel hvis man vandrer med rygsæk, så giver det stabilitet, det beskytter anklen mod at træde over. Og man kan selvfølgelig også vandre i højere græs og lidt dybere vandløb, hvor man stadigvæk skal holde fødderne tørre. Det giver en bedre støtte til anklen ved at have en vandrestøvle, hvis man rigtig er ude vandrer med rygsæk. Jeg vil lige prøve at dyppe den i vand her, så man kan se, hvordan man ligesom kan vandre i små vandløb. Det vil sige, jamen altså, man kan jo sagtens gå i vand herop til, og den vil være fuldstændig tør indvendigt. Så skal man have en rigtig god all-round vandrestøvle, jamen så er det her oplagt ud i et rigtig flot design til både mænd og kvinder.